Overalt på jorden vil de voksne have børn til at gøre alle mulige røvsyge ting. Slå græs, vaske op, passe lillesøster, lave lektier og i det hele taget gøre alt, hvad der bliver sagt. Vil I vide, hvordan I slipper? Så lyt godt efter, for jeg kender 1001 hemmeligheder for børn og ikke for voksne. Prøv at se den her skole. En helt almindelig skole fyldt med dovne børn og trætte kaffetørstige lærere, som kun tænker på at komme ud til kaffeautomaten. Dernede på bagerste række sidder Charles. Om lidt får han brug for hemmelighed nummer 27. Hvordan man slipper for at skrive stil. Godmorgen, 5. B. Ja, så er det blevet tid til at skrive stil. Og i dag, der skal det være en ekstra lang en. Om ham her. Christian Firtal. Han er en af de mest spændende konger, vi nogensinde har haft i Danmark. Han er så lidt sørøveragtig, ved sådan klap på øjet og sådan. Har vi ikke lige skrevet stil? Men man kan aldrig skrive på mange stil. Ja. Nå, for pokker. Ja, så er jeg da løbet tør for kaffe. Er der nogen af jer, der ikke har lånt mig 2 kroner endnu? Hvis du får med mig, slipper jeg så for at skrive stil? Ej, just. Der skal altså lidt mere end en kop kaffe til, for at du slipper. Kan jeg godt love dig for. Det skal du altså ikke regne med. Jeg er ubestikkelig. Er der ikke en af jer, der bare har 2 kroner? Du kan godt låne 2 kroner af mig. Er det rigtigt? Jamen, så er jeg tilbage om 2 minutter. Kaffe, kaffe, Charles. Kaffe. Charles! Du gider ikke skrive stil, hva'? Nej, vi skriver hele tiden stil, og det er bare de kedeligste ting, vi skal skrive om. Så lad dog være! Det gør jeg også. Jeg siger bare, at jeg tager dem på til skole. Nej. Jamen, det er da også piværgerligt. Men altså, jeg tror på dig. Den er der da ingen, der hopper på. Kom i gang, Charles. Den stil skriver ikke sig selv. Hvad hvis jeg nu bare siger, at jeg har brugt en ekstra fin hvid blæk, som man kun kan se, hvis man er særlig klog. Så glem det, Charles. Du slipper ikke for at skrive den stil. Det er for dumt at lyve. Men jeg kan faktisk godt hjælpe dig med at slippe for den stil. Okay. Men du skal gøre præcis, som jeg siger. Hvad hvis du nu bare siger, at jeg skal skrive stilen? Hold nu op! Du kan da ikke bare sidde på din flade, hvis du vil slippe for den stil. Okay. Godt. Først skal du få et job i et omrejsende tivoli. Din chance er at styre tombolagen, for du skal nemlig dele lodsedler. Du sagde altså ikke noget, du skulle tage latterlige tøj på? Nej, det fik jeg så ikke lige sagt, men det skal du altså. Så skal jeg godt nok også slippe for den stil. Ja, ja, men nu skal du altså ud til en kaffefabrik med dine lodsedler. Jeg har lige fået øjenkontakt med en meget suspekt dreng. Skal jeg arrestere ham? Nej, ja. Jeg er ikke politi. Portlagt. Ja, fint. Godt. Tak. Ja, du bliver bare der. Vi lukker ikke børn ind. Er det meningen, jeg skal derind? Nej, først senere. Nu skal han bare lige have et lod. Nå, du skal bare have et lod. Den suspekte dreng tilbyder nu et lod. Er I sikre på, at jeg ikke skal sætte ham fast? Tag mig sammen, ja. Ja, men må jeg tage løjet? Ja, fint, tak. Bare ikke ringe igen med to. Ja, ja. Man kan vinde noget stort. Meller, nu står jeg med løjet. Man kan vinde noget. Ja, undskyld, ja. Det næste, du skal gøre, er at få fat i en masse ispinde. Det er dejligt at se så mange glade ansigter på denne herlige tur til den gode gamle isfabrik. Isen kan godt være lidt hård, så husk tænderne. Skal du tage ind til Amalienborg. Mens du lærer japansk på din iPod, skynder du dig... Charles! Hvad laver du? Du skal tage ind til Amalienborg. Giv mig lige 5 minutter. Fint. Vi dropper det. Du skriver bare stilen. Hej. Hey, jeg kommer nu. Godt. Om lidt kommer der nogle japanske turister. De har et krydstogtskib, som du skal bytte dig til for en kopi af Amalienborg i fuld størrelse. Og den laver du lige af din ispinde. Hvad? I fuld størrelse? Det kan jeg sgu da ikke. Det har der ikke nok ispinde til. Nej, men så må du ligesom finde på noget. Det bliver du jo nødt til, hvis du vil slippe for at skrive den stil.
Et modelslot? Ej, den går ikke. Der er ikke nogen, der gider bytte deres ski for sådan en latterlig model. Pas nu på! Kan ikke gå den anden vej? Det der, det var helt sikkert ikke sket, hvis du havde bygget den i fuld størrelse. Og du skal stadig have fat i skibet. Og nu kommer turisterne! Hvad er det, der er så sjovt? Jola! Jeg spurgte bare, om de ville bytte mit fine slot for deres udmyge skib. Er det det der? Det er godt nok sødt. Hold kæft, hvor er det sødt. Og en sød lille dreng i sødt tøj. I skulle skamme jer. Nu giver I ham det skib. Ikke mere sniksnak. Vi får altid vores vilje. Stik af med dig. Ej, det er sgu sødt. Det skider vi på. Ja, nu er det jo ellers meningen, at du skal følge planen, men du har jo lov at være heldig. Hvad mener du med heldig? Det er fuldstændig, som jeg har planlagt. Ja, nu er det ligesom ikke dig, der har planlagt det her, vel? Det er ligesom mig, der har planlagt det, ikke? Godt. Nu skal du så bare have skibet med tilbage til kaffefabrikken. Problemet er bare, at du ikke kan sejle hele vejen, så du må finde en anden måde at få det derhen på. Ej, nu må du altså lige styre dig. Det er jo et kæmpe skib. Hvordan skal jeg gøre det? Kæmpe skib. Jeg kan ikke. Det hjælper i hvert fald ikke at spørge nogen, der er stærkere end dig selv. Gør det ikke? Charles, tænk dig nu om. CD-træning. Det er Steven. Ja, jeg skulle tale med en stærk mand. Du har fat i sjællandsmesteren i bænkpres. Rimelig stærk, skulle jeg hilse at sige. Du lyder ellers ret slap. Slap? Jeg kan løfte alt. Du kan sikkert ikke løfte en bil. Jeg kan sgu da sagtens løfte en bil. Hæng lige på 2 sekunder. Ja, så har jeg lige løftet en bil, og det var faktisk ret nemt. Var det sådan en lille Fiat Punto? Punto? Nej, det var sgu en stor Range Rover. Du kan sikkert ikke løfte noget tunge. Jeg kan løfte alt. Jeg skal bare sige til, hvad jeg skal løfte, så skal jeg løfte. Melder, at der stadig ikke sker noget. Ja, ja. Kun hvis der sker noget. Ja, fint, godt, ja. Melder, at der en kæmpe mand kommer trækkende med et kæmpe skib, der... Jamen, det er rigtigt. Hallo? Nu skal portvagten have sin præmie. Sælge! Du har vundet den store præmie, Lotteriet! Ja, dig! Hvad er den store præmie? Du står på den. Super! Så snart portvagten er væk, kan du så let som ingenting smutte ind på fabrikken. Godt. Nu skal du så ind af verdens mest topsikrede dør, som kun kan åbnes med... Er det der? En finger. Smut nu bare ind. Du har godt nok styr på det. Nu skal du ned til det allerhemmeligste kontrolrum, hvorfra alle kaffeautomater i hele kongeriget styres. Det ligger nede for enden af fabrikshallen. Skal jeg igennem alt det der? Ja, du skal jo ned til kontrolrummet. Er du sikker på, at det ikke er farligt? Det er overhovedet ikke farligt. Løb, Charles! Du sagde, det ikke var farligt. Sagde jeg virkelig det? Men jeg siger jo så meget. Dukker! Bad boy.
I det her fantastiske rum, at man bestemmer, hvor meget kaffen skal koste i alle landets kaffeautomater. Kan du se den lille røde knap øverst deroppe bagved dig? Prøv at trykke på den, så skal du bare se løjer. Så, ja. Nu skal I høre. Der er lige sket noget utrolig vigtigt, som jeg er nødt til at tage mig af herude. I kan bare... I kan lave noget gruppearbejde. Ja. Nej, ved I hvad? Endnu bedre. Bare hold fri. Ja. Og sådan bliver det også i morgen. Godt! Hvad med stilene? Stilene? Nå! Nå, dem! Jamen, ved du, dem dropper vi da bare! Jeg er sikker på, at de er super gode alle sammen. Så siger vi jeps. Godt. Hej. Hej. Tillykke, Charles. Du slap for at skrive stil. Ja, heldigvis. Ja, og så skal du jo bare til linedans med din moster. Fuck. Er det i dag? Ja, det er i dag. Men så er det jo heldigt, at jeg kan fortælle dig hemmelighed nummer 822. Hvordan man slipper for linedans med moster. Jeg tror, det bliver rigtig let. Det eneste vigtige er bare, at du måske lige starter med at smøre dig ind i kryptoolie, for vi skal nemlig i zoologisk have. Mama, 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 mama.